hvorfor den anden er så gerne han? Altså hoften kan måske... Det er fordi... Jeg har også det, der som de har lavet sådan. Ja, det er så godt nok på sommer, hvor man kan komme ned. Og det er jo det sjove ved rappeparken, det er, at du kan. Yeah.
Ja, det er fordi, at jeg kunne faktisk bare, at jeg kunne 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 b